Der findes rigtig mange fluemønstre derude på nettet og ude i de danske flueæsker. Jeg har prøvet en del af dem, men jeg har også prøvet at binde min egen fluer selv. Jeg har prøvet nogle af de der traditionelle mønstre, og her snakker vi primært fluer til put and take. Og jeg er nået frem til den, jeg egentlig bruger allermest. Det er en hjemmelavet marabou-flue, som stort set kun består af marabou og lidt bindetråd og en eller anden form for belastning. Så vil jeg prøve at vise, hvad det er for en, og så kan du prøve selv at lave den, hvis du har lyst. Den fungerer i hvert fald rigtig, rigtig godt for mig. Jeg bruger en lidt utraditionel krog, nogen nok mene. Jeg bruger en Kamasan B180, som er en de sorte lakseflue krog. Men jeg ved ikke hvorfor. Den er bare super stærk og passer rigtig godt til det, jeg gerne vil. Så den bruger jeg, og så har jeg et lille beadhead. Det kan være guldhoved, det kan være gult, det kan være sølvfarvet, det kan være sort, det kan være tungsten. Det er sådan set lige meget, kommer an på hvor tung du gerne vil have den. Nogle gange så kommer jeg også lidt andet belastning på, og det er tungstens tube, som også fungerer rigtig godt, og den kan jeg lave fluen bare med tungstens tuben her, eller en kombination, hvis den skal være rigtig tung. Nå, nu har jeg bundet den der på, og man kan lave den her flue i alle mulige farver. Den, der fungerer bedst for mig, det er den sorte. Og nogle gange så er det den gule, eller også er det den røde, eller også er det den hvide, men hvis jeg kun skulle vælge 2 farver, så skulle det være sort og hvid. De er rigtig gode, både i sø og i strømvand. Men nu har jeg lige fået fat på noget rigtig fint marabou i en meget, meget flot pink. Så den prøver vi lige at lave. Nu har jeg bundet på, og jeg går altså ikke så meget op i, hvilken farve bindetråden den har, om den er lige præcis den samme nuance, eller om det skal være kontrast eller hvad. Jeg bruger mest hvid og sort, og det fungerer. Bare den binder. Det er alligevel ikke særlig meget, men for sent. Det der er med den her krog og kuglehovedet her, det er, at man skal lige sørge for at få bundet snoren eller en spændetråd rigtig godt på og bagved, ikke på selve kuglehovedet, men den gør sådan så, at kuglehovedet det sidder stramt. Det er ikke meget, man kan se på den her video, det er mest mig. Så lad os sige, det er en prøve. Så der skal lige laves et par tørn. Så skruer vi lige hastigheden op. Så er vi nede i normalt tempo igen. Se, så kører vi bindetråden tilbage, det er som vi plejer, når vi skal lave stort set alle andre fluer. Og nu skal vi have lagt halen ind. Jeg finder sådan et fint stykke her. Det er egentlig ikke så... Det behøver ikke at have særlig langt. Det er mere vigtigt, at selve fjerne er busket. Det her det er faktisk en rigtig god længde. Så bruger jeg en... jeg ved sgu ikke, hvad den hedder. Det er sådan en klemme ting. Sikkert til papir. Jeg købte de bøger og papir for... Hold det kæft, det var dyrt. 23 kroner. Nå. Og så lå jeg sådan simpelthen ind på det stykke, jeg vil have. Og klipper helt op langs ribben. Og jeg minder mig selv om, at jeg skal... have mig en ny saks. Den er sgu lidt flisen, den her.
Så løsner jeg lidt og trækker trådene lidt sammen, eller fjerne lidt sammen, så jeg kan samle. Det har en lidt uens længde, når man gør det på den måde, men det er faktisk pointen. Nu kan jeg se, at Mexico faktisk lige har scoret til 1-0 mod Holland. Ja, det er VM-fodbold. Og det var simpelthen så kedeligt, så jeg tænkte, at jeg blev nødt til at lave en flue. Hold da kæft. Nej, den så man ikke lige komme. Jeps. Men hvis man kigger, så kan man se, at heroppe, der er den faktisk lidt længere end hernede. Så det jeg vil gøre, det er at sørge for, at den vender sådan her. Altså at den korte del vender nedad. Det giver en lidt en form, som giver fluen en eller anden form for rigtig god gang i vandet. Nå, hvad så med det der? Skal jeg klippe af? Nej. Det binder vi bare ind. Det er med til at give kroppen lidt fylde. Og det vil vi gerne have. Det behøver ikke være pænt. Bum, trækker lidt ned der. Det vi så skal have gjort, det er, at vi skal have lavet en lykke. Så kører vi bindetråden frem der. Og til lykken der bruger vi den her til at holde den. Og det kan være, at vi lige skal sætte den over. Sådan. Så lader vi den hænge der. Det er noget gammelt noget, jeg har, men det fungerer sgu meget godt. Det behøver ikke at være tusindvis af kroner, man bruger på det. Nå. Så skal vi have noget her. Det gør faktisk ikke noget, eller sagt på en anden måde, det er faktisk helt i orden, hvis det er stigende eller faldende i længde, det man får nu. Og vi gør det faktisk på samme måde. Så det skal jeg ikke bruge. Men vi bruger vores klemme. Så sætter vi ind. Og den her gang sætter vi den. Kan vi lige få den lidt mere rettet ud. Så vi er sikre på, at vi får den med. Den her gang så sætter vi den lidt længere ude. Så klipper vi, så vi ikke får den der rib med, der er. Men vi skal lige få lidt anden saks, eller det man skal have. Så vi egentlig får kun noget med, som er busket, og ikke noget med, som er mere, hvad skal man sige, pindet. Goodie. Vi trækker lidt ud i det. Se, den stiger. Det ser ud som om, at jo længere jeg kommer derned af, jo længere bliver det. Så derfor vender jeg den lige. Jeg vil gerne have de længste øverst. Og så tager jeg fat i min lykke og kommer fjerne ind i lykken. Og så drejer jeg rundt, sådan som jeg slipper. Whoopsie. Nu er jeg mærke. Færdig. Stopper den der. Og så kører jeg rundt. Og når jeg begynder at ramme, hvad skal man sige, fjerne, så folder jeg dem lige lidt tilbage. Så til de bliver trykket lidt bagud. Man kan sagtens også lave dem uden at man gør det, men så bliver den bare mere kompakt og kan måske også blive en lille smule skæv. Bummelum. Yes. Så vil det være hele vejen op til hovedet her. Fugter de tunge, og de trækker lidt bagud. 2, 3, 4. Klipper overskydende af.
Går lige et par gange igen. Laver en whip finish. Jeg kan ikke det der med fingrene, jeg ved ikke hvorfor. Så jeg bruger den her, den fungerer meget godt for mig. Prøver man dem. Så lige bagud igen. Tager min syl. En lille pind med en lille dubbingnål. Og for at lakere ovenpå noget, eller ovenpå binde afslutningen på whip finishen. Jeg kan ikke huske, om jeg har haft en lyserød, jeg lavede på den her måde før. Jeg har haft en anden model, en anden mønster, som jeg har haft rigtig gode erfaringer med. Jeg har taget rigtig mange fisk op i Nordfors, Sverige, salamanderen. Men må ikke også have mønster duer på den her. Den ser pissehammerende grim ud. Ja, men når den kommer i vand, så ligesom den sorte, så når man ja, det ligner bare en dullerklump, men når den altså bliver våd, så får den en fantastisk gang i vandet, særligt når du bruger Rapala-knuden. Så det er simpelthen bare at eksperimentere lidt og prøve sig frem. Så er den færdig. Og de kan jo laves i alle mulige størrelser. Det her det er en størrelse 10. De kan jo laves i størrelse 8, størrelse 6. Altså hvis man ser på masken, den svenske fluemasken. Der fik jeg det lige blæst af muligt lort op. Hvis man ser på den svenske fluemasken, så er den jo dobbelt så lang i hvert fald. Men jeg er ret sikker på, at du nok skal få glæde af den her. Lav den i alle mulige forskellige farver. Lige nu der har jeg nu har jeg bare lavet hvid og sort. Altså den her, fordi jeg lige har fundet den Marabu hos en forhandler. Men nu skal jeg til at lave gul. Gul har altså også virket udmærket. Men man ved aldrig helt, hvilke farve, at det er der dur. Så det var bare mine hjemmebundne, ganske almindelige fluer. Hvad hedder de? Det ved jeg sgu ikke. Marabu